Ja, fandme. Hvor blev den skide selfie-stange af. Sådan der. Hej følgere. Jeg har lige været ind. Gud, hun kigger på mig ind der. Fuck. Gud, hvor er det pinligt. Ham du her ser køre rundt i sin bil, hedder Rasmus Bruun. Hvis du er boomer, ja, så kender du ham helt sikkert fra tv. Manden i hullet, Operarejsen og orkestret. Rasmus Bruun han nyder godt af tilværelsen som dine forældres tv-darling. Med store fede lønsedler, ja, så er der ingen smalle steder bag Bruuns ligusterhæk i Nordsjælland. Jeg skal hjem til René Fredensborg og vække ham på sengen. Han er nemlig på vej ud for at besøge den første klient i sin nyopstartede livsstilsgeschæft. Journalisten René Fredensborg, som Rasmus er en slags spillende træner for. Og det er fordi, jeg sidder med det her selfie-stik-udstyr. Det har jeg meget, meget svært ved. Det er jo alt det, jeg foragter. Rasmus han ser på fra sidelinjen og giver det sænger, mens René øver sig i at begå sig i Mediedanmark, og så binder han støvlerne og spiller med, når de to laver shows sammen rundt omkring i landet. Efter sin fyring hos Ekstra Bladet har René haft svært ved at få enderne til at mødes, og hans liv synes at gå op i limningen. Og når ja, så har han en gæld til diverse inkassofirmaer og skat på knap 3 millioner kroner. Der lugter af hash. Godmorgen. René har med alderen opbygget et imponerende kartotek fyldt med brudte relationer. Nu med den seneste tilføjelse, hans kone, Shiny Fufu, der har i sinde at forlade ham. Godmorgen, René. Hvad fanden optager du også? Hvad er klokken? Den er 8:30. Det ved jeg ikke, om jeg helt er klar til. Altså. Jeg er undersovet. Men der er morgenmad. Jeg laver kaffe. Hvis jeg går op ovenpå nu, så kommer jeg ikke til at støde ind i alle mulige, der ikke har lyst til at få et selfie-kamera op i hovedet. Det kan da godt være. Hvad har I fået at spise? Noget kaj? Kød? Tænd? Sølvmønter. Kruger Rank. Så der ligger jo faktisk nogle sølvounces her. Så der er der 2.500 lige der. Anders Christiansen. Er Anders Christiansen herinde? For at tage brøden af de værste ægteskabskvaler, har René haft besøg af sin tidligere kollega, Anders Christiansen, hvor de to efter sigende har lavet en all-nighter. Jeg skal advare dig, jeg har et selfie-stik-kamera med. Anders Christiansen. Han har arbejdet sammen med René på det hedengangne Radio 24/7, og også kendt som den sidste hjælperytter. Du er så velkommen. Jamen, det er godt. Det er en helt anden stil, der bliver lagt for dagen heroppe på første salen. Jeg kan da lige... Anders prøvede nemlig også at få styr på Renés liv, dog uden succes, og så nødsaget til at give stafetten videre til herr glatbarberet Patagonia-vest, Rasmus Bruun. René? Anders Christiansen er oppe. Jeg har tændt kaffemaskinen, jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer videre derfra. Nu er du i tøjet, og du har fået noget vand og sådan noget. Nu slukker jeg for kameraet. Nå, hvor er det dejligt. Ja. Så. Nu kører den der. Ja. Hvor er Anders hen? Han sidder her om bag. Jeg er gået lidt efter dig, Anders. Skal du være med i Gonto? Ja. Altså, du er med på, at jeg tester alt det her udstyr for din skyld, ikke? Jamen, det har vi da testet. Vi har da testet. Du kan ikke teste bare ved at køre 5 minutter med et kamera. Du er nødt til at få det ind under huden. Men jeg er jo kommet til Helsinge her til morgen for at ligesom at få en status på dit liv, René, fordi det har jo været lidt af en rollercoaster. Kan vi ikke køre? Nej. Det synes jeg er meget varmt her. Kan vi ikke køre? Jo. Kan man lave det på YouTube, så folk skal betale for det, eller er det gratis? Eller kan man godt lave abonnement? Det har vi slet ikke fundet ud af endnu, alt det der. Det her, det er udelukkende tester af det her system her, fordi det er så fremmed for os på en måde, så vi er nødt til at bare lige lege lidt med det og finde ud af, hvordan det fungerer. Sådan. Ej, den er... Og du må meget gerne passe på den der kaffekop der, fordi det er jo ikke min bil, det her, så hvis du spilder, så... Men I fik optaget noget i går også, eller hvad? Gjorde vi egentlig det? Det kan jeg slet ikke huske. Jeg synes jo lidt, at lige nu, der går vi også lidt rundt om den varme grød, gør vi ikke? Det sidste, René sagde, inden vi gik i seng, det var, han sagde, jeg vil ikke få snakke om, hvad det egentlig er, der foregår derhjemme. Nå, så det talte I ikke om i går? Nej. For helvede. Men er det ikke sådan, mænd er? Vi taler ikke om nødvendigvis om det, vi bør tale om. Vi taler om alt det sjove. Det er little. Det er der, man skal betale for at parkere. Eller det skal man ikke, man får parkeringsbøde. Fokus. Wow. Så I hende? Okay, René. Men ganske almindelig husmor. Nej. Helsinge standard.
Nej. til højre? Ja, nej, du stopper lige engang. Eller du skal ikke stoppe, du skal lige sætte Jeg farten kan lidt ikke op. stoppe her. Jamen, bag ved den bus, det der hus derinde, det var der Shine skulle være flyttet ind. Det der hus, det står tomt. Ja, derinde. det står tomt, og der ligger skolen dernede, ikke? Okay. Shine skulle være flyttet fra sig selv her i fredags. Ja, i det hus der. I det hus der. Ja. Det ender hun med ikke at gøre, fordi hun finder ud af, at huset er sat til salg. Puh, man. Prøv at se, jeg sveder simpelthen. Ja, men der kommer til at ske, at hun skal jo flytte, for de skal jo få det et andet sted. Men Ja, det... og familierådgiveren har været inde over. Var der ikke et skilt, hvor der stod kaffe og kage? Så du lige det? Vi skal ikke... Nej, det er kirsebærtræ. Okay. Hvis vi skal tale om det her, det er som om, at... Men det kan vi jo ikke. Fordi det er jo også grænseoverskridende over for Shine, at vi taler om det, men altså... Jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvordan det er, vi taler om det her, fordi det bliver også sådan lidt... Hun er jo aldrig sådan på den måde stået på egne ben. Altså i hvert fald ikke her i Danmark. Altså, hun har været vant til at leve af mine penge, jo. Og nu har jeg ikke flere. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan sige der, men... Nej. Jeg nede i kaffen, den der. Mikrofonen faldet i kaffen. Fandme. Sorry. Nej, det ved jeg ikke. Altså, man kan jo ikke snakke om det. Altså, alle er afkræftet, ikke? Altså, udsultet. Ja, så vi kan ikke rigtig tale om det. Vi kan kun tale rundt om det. Men altså, jeg kan jo heller ikke bare lige sætte hende på gaden, vel? Altså, hun har ikke noget netværk i det her land. Der er et sted, man kan købe telte her i byen. Telte? Gud er... Jamen, ja, ved du hvad? Så kører vi lige op i Hjem og Fix. Jeg vil gerne hjem. Nå, men så kører vi lige op i Hjem og Fix, det er en Anders. god idé. Ja. Det er en god idé.